Hej, det er Nikolaj. Jeg er desværre ikke lige i telefonen lige i øjeblikket, men du vil ikke besked. Tæls ved. Hej. Hej skat. Jeg tænkte på, om vi skulle se en rigtig god film hjemme hos mig på fredag. Så bare hygges ret sammen på os to. Men når du hørte den her besked, vil du så ikke gå sidde lige og ringe tilbage? Hej. Hvad forresten, hørte du egentlig den besked, jeg lagde til dig her den anden dag? Nej, hvad da? Nå, men jeg tænkte bare, om vi ikke sådan skulle hygge os lidt hjemme med mig eller dig, og så se en rigtig god film. Jo, det kunne det da godt. Altså, jeg har ikke noget i planerne. Så er det så bare lige et spørgsmål, hvad det er for en film, vi skal se. Ved en gyser. Passer dig meget vel? Så kom det også virkelig an på, hvilken gyser det er, du snakker om. Nej, bare roligt, skat. Jeg skal nok passe på dig. Jeg skal bare håbe, at der ikke sker det samme, som det gjorde i 1999 her i Ejby. I Ejby? Hvad der skete i Ejby? Roligt, skat. Det er bare en myte. Det er noget, så tænke over. En myte? Skat, men du kan godt fortælle, hvad det var, der skete i 99. Bare roligt. Det er sikkert bare noget, nogen har fortalt. Men jeg vil altså helt gerne vide det. Vil du godt fortælle det? Skat, du bliver skræmt jo. Jeg har jo dig, der vist på mig, ligesom. Ja, okay. Altså, nu er det været længe siden, at jeg fik myten fortalt. Så jeg er ikke sådan helt sikker på, hvordan den foregår. Men det handlede vist om, at der var en lille gruppe af mennesker, som havde fortsat deres fest hjemme ved dem selv. Hvad er klokken blevet, skat? 1:04. Vi skal tidligt op. Jeg tror, burde vi ikke overveje at gå i seng? Jo, jeg tror også, jeg ved lyst til mig. Hej, skat. Er noget galt? Og du er sikker på, at det var jeg i by? Ja, skat. Er der noget galt, skat? Nej, slet ikke. Men du kan godt stoppe med at stige på mig. Jo. Klokken er også mange. Så skal man helt meget. Nå, okay.
1, 2, 3, så slut. Hvad er klokken? Skal jeg svare nu? Ja, det var så en. Hvad er klokken, skat? Den er lidt i 4. I totally forgot the rest now. Hvad er klokken ved at være? Skal jeg svare nu? Det er sjovt, jeg har sådan en déjà vu. Hvad er klokken blevet? Den er lidt i 4. Vi skal op klokken 10 i morgen tidlig. Burde vi ikke overveje at gå i seng? I morgen tidlig? Ja, jeg har 24 timer endnu! Go! Og tænd. Det går meget dårligt.